Man kan kramme en ged. En ged giver mælk. En ged giver kød. Og så kan man selvfølgelig ikke kramme den mere. Men en ged giver også gødning. Og når jorden bliver gødet, så vokser afgrøderne. Det ved jeg, fordi min mor og far, de var fra landet. Min mor boede på en stor gård, de var 7 børn. Min far boede på en mindre gård, de var 4 børn. De havde køer, de havde heste, de havde grise, og de havde får. Min mor gav alle de der dyr navne. Hun vidste også godt, at en dag skulle hun sige farvel til dem, at de indgik i en større fødekæde. Men indtil da, så var det hendes husdyr og hendes krammedyr. Derfor synes jeg, at det der med at give en familie en ged, det er en stor gave. For det er mange små gaver i én. Gud, det er bedre end kinderæg. Det er fantastisk. Det er en fantastisk gave.